Det her, det er en kran. En kæmpe stor en af slagsen. Og den har jeg fået lov til at låne. I dag der er min gæst, komiker Jakob Svendsen. Jakob, han er komiker, han er taltosser, diplomtegner og en af de komikere, hvis show jeg faktisk har været med til at anbefale folk at gå ind og se. Jeg har inviteret Jakob en 50-60 meter tættere på Gud til en lille snak om, hvad han skal lave under dette års Zulu Comedy Festival. Jeg hedder Rasmus Søndergaard, og det her, det er komikere i kraner, der spiser kage. Velkommen op i kranen. Jo, tak. Det er sidst på dagen. Ja. Du er sidste mand i dag. Jeg har haft mange igennem kranen i dag. Men udsigten er jo stadig smuk. Nå, vi er her fordi, at dels vi skal have noget kage. Nå ja. Ingen krantur uden kage. Så er der citronmånen, som ikke har været så meget. Det er jo kun mig, der har spist lidt af den. Er det rigtigt? Som er brækket af. Det er simpelthen den bedste kage, der findes. Du kan godt få noget af den. Prøv at jeg vil meget gerne have citronmåne. Så gør vi simpelthen det, at jeg har taget min søns tallerkener med her. Og så gør vi simpelthen det her. Og så har jeg også nogle indgangsknive med, så vi simpelthen lige sidde og spise det her. Nå. Nu håber jeg. Ej, hvor vi krummer i Johns kran, mand. Undskyld, John. Hedder han John? Ja, ham der sidder i den her kran. Ja. Han er John. Han har været kranfører i 30 år. Nå, det er alligevel. Han er en fucking hej til det her. Han er den dygtigste kranmand, jeg nogensinde har mødt. Ja, så kan jeg ikke smide alle de kranmænd, du har mødt. Ja. Nå, vi skal ikke tale om John, og vi skal og i virkeligheden ikke tale om citronmåne. Men vi skal tale om dit show. Ja. Under festivalen. Du har nogle stykker, men der er et, som jeg har hæftet mig ved, som er det, der hedder Kristen i krise. Filmer man kun herfra ned, fordi der er virkelig meget krumme her. Jeg tror, vi får det hele med. Nej, det er irriterende. Jeg kan prøve at se, om jeg kan lægge noget filter på. Ja, Photoshop. Så ligner sådan en japansk pornofilm. Det er helt pixeleret, gør. Sig mig, havde han ikke nogen bukser på oppe i den kran? Nej, der er varmt. Nå. Kristen i krise. Ja, selvfølgelig. Apropos. Ja, Kristen i krise. Jeg laver et show, der hedder Kristen i krise, og det jeg er kristen. Og så har jeg af princip, eller ikke af princip, men jeg har aldrig talt om det med at være kristen, når jeg har optrådt. Og det er sådan fordi, at det afføder for mange spørgsmål. Der er sådan ligesom 3 ting, der er ved mig. Der er, altså jeg er matematiklærer faktisk også. Ja. Og uddannet på Københavns Universitet og underviser på gymnasium. Og så er jeg komiker og laver det her, og så er jeg kristen. Og hvis man siger de 3 ting, så er det som om, det folk ikke rigtig får til at passe sammen. Men så på en eller anden måde, så nu fik jeg sådan en åbenbaring. En åbenbaring fra Gud om, nu skal du simpelthen lave. Det er også fordi, nogle gange, det ved jeg ikke, om du kender det der med, at nogle gange så er det simpelthen for svært at lave noget om noget, som rigtig betyder noget for en. Fordi at enten så tør du ikke gå ordentligt ind i det, eller også så bliver det sådan lidt for moralsk og mig, der står og prædiker, og det havde jeg virkelig ikke lyst til. Jeg synes, når man tager ind og ser et stand-up show, så skal man først og fremmest grine, og hvis man får noget med, så er det også fint, men man skal først og fremmest grine. Så jeg vil helst ikke lave noget, hvor jeg står og gør grin med. Altså fordi jeg tror egentlig ikke, at jeg er så meget til folk, der stiller sig op og siger, nu folk, der tror på noget, at de er lige åndssvage eller hvad. Det er virkelig fint. Det er ikke sådan, at jeg har det, og folk må ikke sige noget blasfemisk, fordi så bliver jeg vildt sur. Det må de meget gerne, men jeg vil gerne have en joke på det. Og tit så stopper man i, at de lige er åndssvage eller hvad, og så klapper folk og siger, det er faktisk åndssvage. Og jeg vil helst ikke have, at mit show så bliver sådan et eller andet, hvor jeg stiller mig op og så siger, hey, folk, der ikke tror på noget, er de lige åndssvage eller hvad, og så har jeg mine kristne venner derinde, og så klapper de ikke. Så jeg vil helst have noget, hvor at det bliver sjovt, og det bliver selvironisk. Jeg vil helst heller ikke gøre grin med det, jeg tror på, fordi det synes jeg heller ikke, der er. Men jeg vil gerne snakke om min oplevelse af det, og min opvækst i, og så også være ærlig omkring nogle af de ting, som jeg godt kan se, hvorfor folk synes er mærkeligt. Altså. Nå, Jakob, hvornår er det, man kan se dit show? Det kan man den 27. august, og det kan jeg huske, fordi det er lige før min fødselsdag. Jeg har fødselsdag den 28. august. Den skal vi også huske. Ja, det må man også meget gerne huske. Ja. Du må sende et lille hurra ind på Facebook. Ja, eller citronmåne. Gerne det. Nå, du kan også sende citronmåne til. Ja. Tag citronmåne med til hans show, Kristen i krise. Det synes jeg, man skal gøre. Tag citronmåne med. Ja. Har du andre shows? Altså er du en del af andre shows, jo, ikke? Jeg er en del af andre shows. Jeg laver et lærershow, det hedder Lærerne Uegnet for Børn, sammen med min
som sagt, jeg er jo gymnasielærer, så har jeg min gymnasielærer, kollega og komikerkollega, Sofie Flygt, som jeg laver et show med, som jeg laver i København og i Aarhus. Det laver jeg. Så laver jeg, så er jeg med til Comedy in the Dark, og jeg er vært på nogle mics og sådan noget. Og så laver tak fordi jeg må komme med op i kranen. Jamen selvfølgelig. Og tak for citronmånen. Velbekomme, der er mere. Jamen det spiser vi lige her, når vi er slukket.